I Struer Kommune skaber vi det gode liv sammen. Som kommune har vi en lang række opgaver at se til. Dagtilbud og skoler, veje og trafik, sundhed og omsorg og meget mere. Men alt det er kun dele af den vigtigste opgave, nemlig at sørge for, at Struer Kommune er et rigtig rart sted at være. For borgerne, for virksomhederne og for de offentlige ansatte og alle andre. Ikke bare i hverdagen, men også i fremtiden. I et moderne velfærdssamfund kan man desværre nemt fare vild i alle de muligheder, ønsker og krav, der er til de ydelser, som kommunen skal levere. På den ene side vil vi gerne sørge for et højt serviceniveau på så mange områder som muligt. På den anden side, når vi påtager os flere opgaver, påtager vi os også flere udgifter. Det er jo logik. Eller er det? Det er her ordet samskabelse kommer ind i billedet. Samskabelse er et opgør med den traditionelle model. Borgerne leverer pengene, kommunen leverer ydelserne. Det lyder måske bare som et nyt politikerord, men her i Struer er vi gået i gang med at gøre det til en konstruktiv del af vores allesammens hverdag. Helt konkret betyder det, at vi vil have meget mere samarbejde på kryds og tværs af linjen mellem det private og det offentlige. Vi vil gerne inddrage borgerne i langt højere grad, når der skal findes løsninger på de udfordringer, vi har en fælles interesse i at håndtere. Ja, vi vil også gerne have, at vi i fællesskab finder ud af, hvad der overhovedet er vores udfordringer. Og borgerne skal i langt højere grad opfatte kommunen som en samarbejdspartner. Et sted, der kan hjælpe med processer og ressourcer, hvis borgerne selv har gode idéer til at udvikle fællesskabet. For eksempel gennem frivilligt arbejde eller initiativer mellem erhvervsliv og frivillige organisationer. For at et sådan samarbejde kan føre til andet end snak og fine ord, er det vigtigt at gøre det nemt og overskueligt at gå til. Derfor har vores politikere besluttet at skære ned på de mange mål, delmål, målsætninger og politikker, der har været. Det skal resultere i, at vi før næste byrådsperiode har færre overordnede politikker og dermed mere sammenhængende politiske mål. Og det betyder, at det nu er meget nemmere for borgerne og for os selv at gennemskue, hvor vi skal hen, og dermed diskutere, hvordan vi kommer derhen. Og ikke mindst betyder det, at det er nemmere for borgerne at holde os op på, om vi nu også kommer i mål. Som en del af forenklingen laver vi et online-katalog over de projekter, der pt. Knytter sig til de overordnede mål. Kataloget udbygges og redigeres efterhånden som nye projekter kommer til, skifter form eller bliver ført til ende. Og alle borgere kan kigge det igennem og komme med forslag, idéer og kommentarer til de enkelte projekter. 24/7 ugen rundt. Kataloget kommer nemlig til at ligge på vores hjemmeside www.struer.dk/projektkatalog. Og fordelene ved samskabelse er mange. For eksempel bliver de politiske beslutninger, der træffes, bedre forankret i samfundet. Den enkelte borger får ejerskab til beslutningerne, og nærdemokratiet styrkes. Og samtidig med, at de nye fælles løsninger bliver mere levedygtige, kan der ofte spares både tid og penge. Har man de negative briller på, kan man måske mene, at samskabelse bare er et smart ord for netop besparelser og nedskæringer. Men vi har som kommune ikke noget egentligt ønske om at spare, udover naturligvis en sund respekt for andres penge. Til gengæld har vi et meget stærkt ønske om at anvende de penge, som borgerne har betroet os, så godt som overhovedet muligt. Vi tror på, at vi får mest for pengene, når vi udnytter den særlige dynamik, der opstår, når ressourcer, kompetencer og idéer udveksles og bringes i spil mellem de forskellige aktører i kommunen, så vi sammen arbejder mod en fremtid med vækst, velstand og velfærd. Eller som vi siger, i Struer Kommune skaber vi det gode liv sammen.